Latinerkvarteret er den ældste bydel i Aarhus. Nogle af de mest karakteristiske og stemningsfulde gader er Mejlgade, Guldsmedgade, Bolden og Graven. I hjertet af Latinerkvarteret finder man også Pustervig Torv og Klostertorv, som emmer af liv i det gamle kvarter. De smalle gader i Latinerkvarteret har toppet brosten og smukke huse. De byder på helt specielle maleriske oplevelser, og atmosfæren er livlig og hyggelig. I Latinerkvarteret finder man mange af Aarhus' specialforretninger. Blandt andet er der små tøjbutikker, delikatesseforretninger, caféer og restauranter. Ifølge indehaveren af helsekostforretningen Ganefryd, Claus Vølk, er det ikke tilfældigt, at butikken er placeret i Latinerkvarteret. Det er meget hyggeligt hernede. Det er små gader, og mange af gaderne er brostenbelagte, og små huse, og alle mulige forskellige huse. Der er ikke nogen, der huser der er en, så der er mange forskellige små butikker. Det er ikke sådan kædebutikker, det er sådan små selvstændige butikker. Så det er et rigtig hyggeligt kvarter. Det synes jeg. Delikatesseforretningen Grand Fromage har ligget i Guldsmedgade i 15 år. Stifteren Jens Ejner Lindbjerg Jensen synes, at Latinerkvarteret er den bedste placering i hele Aarhus. Der kommer flere og flere nye butikker i det område hernede, og jamen altså, det er jo mere alsidigt at gå i Latinerkvarteret, end det er at gå på Strøget, fordi Strøget det er tøjbutikker og tøjbutikker og tøjbutikker. Hvis man vil opleve det autentiske Aarhus, bør man besøge det hyggelige Latinerkvarter og nogle af de mange specialbutikker, der er karakteristiske for området.